kayaknya. Terus dari tadi Sam si Hai si Sophie. Vi er hjemme hos Bella, så jeg har makeup på. Du ved ikke, hvem jeg er. Nej, og også makeup. Hvor? Her. Nej, I kan ikke se det alligevel. Er det usynligt? Nej. Er det bare creme eller noget andet? Jeg har faktisk træet. Noget andet? Jeg ved ikke, hvad der er. Nej. Det er lidt svært at være herover. Ja. Yeah. Og lidt kedeligt. Ja, vi ved, hvad vi kan lave. Nej. En pigerne bare ser telefonen. Ja, de ser helt til telefonen, når vi er på tur. De leger kun lidt. Er det rigtigt, Sofie? Ja. Yeah. Du ved ikke, hvem jeg er, fordi jeg har noget makeup på. Ja. Yeah. Skal jeg sige, hvem jeg er? Ja. Yeah. Jeg er Caya. Du ved godt, hvem jeg er nu. Jeg har mødt mig før. Jeg sender det til Nicoline. Hej, Nicoline. Hej. Hun siger Nicoline. Nicoline. Ja. Yeah. Og pigerne bare ser telefon med drengerne. Ja. Yeah. Det er et short. Ja, yeah, fordi de gider ikke at lege. Fordi det er Sarah, Emily, det er også Alfred og Mathias. Ja, Mathias. Mathias og Alfred. Ja. Og Sarah og Emily. Ja. Yeah. Men ikke Emily i børnehaven. Heller ikke Sarah i børnehaven. Ja. Yeah. Men min børnehave. Ja. Yeah. Ej, du kender da ikke min egen børnehave. Gør du det? Ja. Yeah. Kender du min børnehave? Nej. Jeg har mere venner. Han er jo bare sjovt. Hold op med at blive sur på Dana, fordi hun gør ikke noget. Ja. Yeah. Ja, du ved godt, hvem der er Dana nu, fordi der er et billede af Dana. Men du skal heller ikke blive sur på Merle, heller ikke. Aya, heller ikke nogen andre. Aya? Aya? Du ved ikke, hvem der er Aya. Er det rigtigt, at du kan lide? Ja. Aya? Aya er ikke her, men du savner Aya. Er det rigtigt? Hvad? Aya. Hvem er lige af hende, der går en anden børnehave nu. Er det rigtigt, Nicoline? Hun siger ja. Og tænker hende. Nej, fordi at det er til en video og sende hende. Så hvad? Du siger hej hej, så jeg skal hej, hej. Hej, så gå ned, fordi jeg skal lave en video nu. Hey. Det var så sjovt. Eller vil du blive her, eller hvad? Ja, jeg vil blive her. Okay. Så glæder jul! Det er jul! Nej, ikke glæder jul. Men har du en god jul? Har du en god jul? Hun siger ja. Nå, okay. Jeg tror, hun siger nej eller nej. Siger du ja eller nej? Jeg kan ikke høre dig. Ja. Dana har givet mig den her ring. Og den her fra tandlægen. Jeg elsker Dana så meget. Nå. Hold op med at sige, ja. Hun er lidt skør. Nu går jeg holder lige øje med dig, så skal du lidt snakke med Nicoline. Nu går jeg med, kommer Nicoline. Hej. Er du generet? Nej. Hej. De drenge snakker. Ja. Yeah. Kan du høre dem? Jeg tror, hun siger ja. Okay. Så hej hej. Hej hej. Vi ses i børnehaven næste uge.